Og seneste Porkbelly-nyt. Politiet prøver stadig at fange de mystiske undergrundsbanditter. Og der er den mest springfarlige, store, spidse missil. Det er missil i verden. Var det der meningen? I skal ikke tænke på den som en familiebil, men som ren blær på hjul. Politiet udlover $3.000 til den, der hjælper med at opklare de totalt afvigende og bizarre forbrydelser. For sidste gang, Johnny. Undergrundsbanditter er ikke muldvarpe-mennesker! Så skal jeg bevise det, Doogie-dreng. Med muldvarpe-lokkemad. Det er dig. Jeg vil dokumentere det digitalt og få mine 3.000 spir, så jeg kan købe 20 PC-spil. Og hvis du er med på den, en bøf. Kom og leg, muldvarpe-folk! Jeg er macho motorcykeldreng fra yderst til yderst. Er det ikke det kamera, din far mente, da han sagde, rør det, og du dør? Jo, men bemærk venligst, at jeg ikke rører ved det rent fysisk. Kameraet! Det er væk! Min mås! Den er jo helt skaldet! Skaldet mås! Muldvarpefolket, det er nok det mest uvidenskabelige, jeg længere har hørt. Altså, det kunne godt være muldvarpefolket. Jeg nægter at tro, at du er min hypergeniale tvillingssøster. Au! Au! Tvillingematch positiv. Jeg skal bruge nøglerne til atombulldozeren, inden at... Johnny! Hvor er mit kamera? Ja, det var muldvarpefolket, far. Muldens tyveknægte, undergrundens pirater. De tog dit kamera. Vi prøvede at standse dem. Fint, okay. Så skaff det kamera tilbage fra muldvarpefolket inden aftensmad. Ellers 0 PC-spil, ingen tegneserie og ingen Doogie, før du bliver 30. Og vi spiser kl. 6. Jeg laver forloren hare. Du kan få nøglerne til bulldozeren, hvis du gør os en lille bitte videnskabelig tjeneste. I vil have, at jeg skal spise salt? Det er ikke salt. Det er mikromixtur flotfyrspulver. Det justerer din krop genetisk til maksimal bagpotentiale, som tiltrækker flotte fyre som... naboens skid. Godt. Jeg spiser saltet, og så hjælper I mig med at finde Muldvarpe City og overlader mig bulldozeren, så jeg kan få fars kamera tilbage og slå... Ja, hvis du synes. For meget kvindelig væksthormon. Hvad har I gjort? Hun er jo hæslig! Slap af, talende stinkpels. Det er kun en midlertidig mikrodosis. En sonarscanning viser et hulrum her. Det er formodentlig det hul, som kameraet blev suget ned igennem. Eller Muldvarpe City! Eller et hulrum. Det er mig, Bling Bling Boy, verdens yngste og skurkagtigste hjerne. Hvad nu, Eugene? Bling Bling Boy, jeg har skiftet navn til Bling Bling Boy. Og med mindre du, Susan Test, vil tilbringe en aften med mig på en date, vil jeg tilintetgøre Porkbelly med min nye... Hey, lad være med at sluk! Som jeg var ved at sige, laserblasterne, fjernmaseren og fløjtestrålen. Brug dem kun, hvis muldvarpefolket er fjendtligt. Hulrum! Det vil nok tage dig nogle tid at nå derned, men pas på farten. Ellers beskadiger du... Litosfæren. 10 minutter senere. 10 minutter senere igen. Kan du klare det? Jeg vender mig til det! Hej, skat. Hvor er børnene? Nå, Johnny han leder efter mit nye kamera, og pigerne har slet ikke sprunget noget i luften. Storartet. Og maden er færdig om en halv times tid. Vi skal have forloren hare. Vi springer altså ud. Vi
så muldvarpefolket, vi er venligt sindede, snupper kameraet og tager hjem og spiser. Jepper, vi kommer med fred og ønsker kun, hvad der retligen tilhører din far. Overgiv jer, muldvarpefolk! Eller el støv! Wow. Det havde jeg så ikke lige ventet. Okay. Tag det nu køligt. Hvor farlig kan muldvarpefolk egentlig være? Vores sikkerhed er blevet brudt af overfladeboere! Af knægten og køderen derovre. Derfor må vi fremskynde vores angreb på jordens overflade. Okay. Vil du have, at jeg skal tage det her køligt? Med vores muldvarpemissiler kan vi sprænge et hul i overfladen, der er stort nok til vores muldvarpe her. Og så kan intet stoppe os. Vi må altså gøre noget. Okay, vi tager en fisketrawler til Island. Muldvarpe hader skarp lys og lever af at sælge mixturer til de lokale. Skulle vi ikke prøve at hjælpe Johnny? Han er vores bror. Susan Test! Jeg beordrer dig til at gå ud med mig, eller møde min vrede! Har du stadig den overfladesmasher 9000, som du plejer at blære dig med? Hvorfor? Muldvarpefolk, overgiv jer, for jeg er her for at overgive mig. I må ikke gøre mig noget. Jeg får så lidt mærker. Hvornår skal vi indlede angrebet på overfladen, så? Jeg ved ikke, om 5 minutter. Jeg vil gerne klippes. Jeg skal se ordentligt ud, når vi overtager jorden. Skarpt lys! Skarpt lys! Hey, der er fars kamera! Johnny, dine søstre... Hans søstre? Jeg vil ikke høre om hans søstre. De bruger deres eneste bror som forsøgsperson, og mig forvandlede de til en valgskabning! De bad mig at give dig det her salt. Men jeg elsker møjt. Om kun 2 minutter indleder vi en ny æra, hvor muldvarpe regerer verden, og ingen kan stoppe os! Det har du allerede sagt. Har jeg? Er det sandt? Jamen, det passer. Nu er det dig, der ikke kan stoppe os. Rettelse, nu er vi tilbage der, hvor vi ikke kan stoppe jer. Løb! Jeg sagde jo, intet kan stoppe mig. Sagde jeg det ikke? Jeg sagde det. Han har ret. Intet kan stoppe dem. Jeg havde aldrig forestillet mig, at det skulle ende sådan her. Fars kamera! Kom så, makker! En gang til, for venskabs skyld. Mine øjne, det brænder! Mindre heldigt. Smil til fotografen! Stop dit dødbringende lysvåben! Jeg overgiver mig. Jeg vil ikke angribe jordens overflade. Så er der mad! Vi når aldrig hjem i tide. Jorddåserne er for langsom. Den skal bare have lidt hjælp. Og husk så, alle over jorden bærer de her dødbringende lysvåben! Flammehårede jorddreng! Jeg vil have hævn, jeg sværger! Måske jeg skulle sove på det. Johnny, hvor er mit kamera? Her er dit kamera, far. Håber ikke, vi kommer for sent. Det er Eugene. Susan har vist inviteret ham til middag. Bling, bling, boy! Altså, jeg hedder Bling, bling, boy. Skønt, for jeg er lavet for lort her! Johnny X.
Betragt denne mudderpøl som min måde at sige på. Du kan ikke flyve! Unger, prøv ikke det her derhjemme. Dreng ej flyve, men min tur. Hvad sker der for dine skøre søstre? De venter på Gil. Hej, Gil. Hej, Johnny. Susan og Mary Test bor her og siger hej. Hej, Gil. Hej, Johnny. Hej. Hej, Johnny. Jeg er dødtræt af at vente på, at Gil lægger mærke til os. Vi er ikke usynlige. Nej. Faktisk tror jeg ikke engang en turbo-kærlighedselixir vil få hans øjne op, for jeg er ikke babes. Tykke kærlighedsgummi, det vil mutere hans attraktionsceller og gøre ham forelsket i os. Sagde far ikke nej til flere DNA-eksperimenter på vejens unger? Jo, men hvordan skulle han finde ud af det? Det gør han ikke. Hvis du altså muterer vores DNA, så vi kan flyve, giv mig en 100 mand og indrømmer, at det er nogle nathuer. Afpresser du os? Ja. I stor stil. Vi gik over stregen med den der afpresningsting. Det siger du ikke. Skal I bedre lave flere bobler? Ekstremt tykkegummi gratis. Hej, Gil. Hej, Susan og Mary. Der er noget, jeg altid gerne vil sige til jer. Ja, Gil. Jeg elsker. Ja! Okay, hvis vi giver jer evnen til at flyve, skal I fange Abigail og bringe ham her til laboratoriet. Så vi kan gøre ham normal og ikke bliver opdaget af far. Aftale. Men det er 3 timer siden, det var sejt at flyve. Så få Dookie til det, og giv mig evnen til at skifte form. Plus orkanhænder, men I skal stadig indrømme, at I er nathuer. Glem det! Jeg står her i centrum af Brooklyn, hvor intet kan standse den muterede abeskaterdreng. Regeringen har tilkaldt indsatsstyrkerne for at uskadeliggøre den farlige skaterprimat og sender ham til et tophemmeligt laboratorium for at udøve smertefulde eksperimenter på ham. Okay, så muterer vi dig. Og Vi er nathuer. det er så okay. Men vi vil også have nogle fede dragter at tage på. Brug flere mutantkræfter. Gluteale energiladninger. Hvis vi skal sættes ind mod militæret, så får vi hårdt brug for at kunne drøne ud af enhver situation. Jeg spiser ikke det der. Men du må da indrømme, at han har en imponerende præcision. Jeg mener... Hej, skattepiger. Johnny, du ser jo latterlig ud. Den smager sært. Her kommer seneste abenyt. Abedrengen vil blive udsat for intense og sandsynligvis smertefulde eksperimenter. Vi vil undersøge, om han skal bruges til militære formål eller til et reality show i tv. Vi sender ham til zone 51,1. Et tophemmeligt... Du må ikke sige, at vi sender ham afsted. Lad være med at slå, det gør ondt. Du mener sådan her? Au! Ham har jeg set før. Hvem minder abedreng jer om? Ingen. Vi må løbe. Farvel. Hvad er det for en smag? Okay, hvem fik den idé at give ham æbler til aftensmad? Din flyveteknik stinker. Nå, du foretrækker måske et liv med en af de andre hunde, der kan flyve. Vi har uploadet en grundplan over komplekset. Gil befinder sig i det sydøstlige hjørne, blok 13. Og flyve lavt, ellers fanger radaren jer. Tag det nu roligt. Vi er jo praktisk talt usynlige. Vi har en dreng i en kugledragt på en flyvende hund. Sætter larmen i gang! Det skal vist forstås som et dårligt tegn. Lad os se, hvad de siger til det her. Formskiftningskræfter, nu! Kom med mig, hvis du vil leve. Og blive normal igen. Og undgå at blive udsat for smertefulde eksperimenter.
mutationskræfter. Så er vi 3. Hey, har I også mutationskræfter? Nemlig. Det er et tophemmeligt projekt, hvor de tager... Ikke busse ud med hemmeligheder. Vi så dig skifte form og bruge dine orkanhænder nede i byen, og nu er det hele neutraliseret. Men I har ikke set mine seneste kræfter. Flammekastende prutter. Den teknologi arbejder vi stadig på. Væk! Jeg er ikke bange for at bruge den her. Jeg sagde jo, jeg ikke var bange for at bruge dig. Tag med os. Kom nu. Hold fast i min ryg. Hjem, Super Duki, og speederen i bund. Jeg mener det. I bund. Nu! Mutanter i kornet, klar til affyring. Det er Duki her til Johnny. Vi får brug for et turboskub. Det skal være et stort et. Skifter. Nå, det havde jeg ikke lige regnet med. Abedrengen er under kontrol, og der er ikke hold i rygterne om, at andre mutanter befriede abedrengen. Eller vi lyver om mutanterne. Ups, der kan man se. Hvor søren kom det fra? Nå, vi er nødt til at smutte. Hej. Gudskelov får vi aldrig den abedreng at se igen. Hej, Gil. Hej, Johnny. Mutanter. Hvis jeg nogensinde tager jer piger i at lege med DNA, så... Se, Johnny har spist alle sine bønner.